Hej, det er Arne, og velkommen til endnu en ultrabit eller mikrobitfilm, hvor jeg i dag har sat den her sprællemand til at køre automatisk med en servomotor. Servomotoren den findes både i det her Smart Home Kit, men kan også købes enkeltvis, og jeg har lagt et link herunder til en forhandler, der har dem. Programmet det er indlagt på mikrobitten, og så har jeg sat selve servomotoren bare til herovre. Servomotoren ser vi på lige om lidt. Så først programmet. Programmet det arbejder med pins, og så længe du har de der tilbehør, der er her i ultrabit-sættet, så er der nogle bestemte pins, vi skal arbejde med, og det viser jeg lige, når jeg skiller det ad. Så vi går ned i avanceret, pins, og så er der faktisk en, der hedder servo her. Servo motor indstil pin til et eller andet, og du blokerer over til et eller andet. Og der kan du fx sætte den til 0 til start med, og 180 bagefter. Men det der sker nu, det er at den bare står og vibrerer herover. Og det er fordi servomotoren skal lige have lidt tid til at bevæge sig. Så du skal sætte en pause ind, og det er ret vigtigt, fordi ellers så står den bare og vibrerer. Og pausen den skal afstemmes med, hvor langt motoren skal bevæge sig. En servomotor den er i udgangspunktet indstillet til, at den står og hopper imellem yderpunkter. Altså i det her tilfælde er den indstillet dertil og dertil. Så jeg sætter bare 100 det er for lidt, 500 det er muligvis også for lidt, når den skal bevæge sig så meget. Det tjekker vi lige her. Det kan den lige præcis ikke nå, for 180 grader det er fra den ene side til den anden side. Så jeg skriver bare 800 i stedet for. Og så er det 800 pausen skal, og så burde den kunne nå til begge sider. Så det her det er i virkeligheden bare det, der er programmet, det er, at den kan bevæge sig sådan her fra den ene side til den anden side. Servomotoren, programmet hentes selvfølgelig til mikrobitten, og så sættes den til. Lige nu skriver den til pin 0. Pin 0, og det giver et lille problem, fordi det her board, jeg har sat den til herover. Nu tager vi lige det hele af her. Det board, vi har sat mikro eller servomotoren til, servomotoren ser sådan her ud, det er sådan en blå en, der har. Den starter faktisk på pin 1, fordi den bruger altid pin 0 til musik. Og det vil sige, at hvis du bruger det her board fra sættet, så bliver vi nødt til lige at ændre til pin 1, pn 1, pn 1. Så skal vi bruge det her board her. Det her board her. Så skal vi lægge mærke til en anden ting. Der er tre ledninger. Der er tre ledninger, der går ud fra servomotoren. Jeg kan lige finde råd der. Nå, det går nok. Der er tre ledninger. Der er en ledning til strøm, eller to ledninger til strøm, og en til sende signalet med. Det har vi set på tidligere. Sort og rød, det er strøm. Den gule i det her tilfælde, det er bare signalet, der går ud af mikrobitten. Og i stedet for at bruge det her bort hernede, så vil jeg bare prøve at sætte det nu direkte til mikrobitten. Hvis man skal sætte den her direkte til mikrobitten, så skal vi vide, at der er den sorte og den røde passer med et bestemt sted på min mikrobit. Den sorte og den røde passer med ground og 3 volt. Så frem med prøveledningerne. 3 volt her. Ground. De to, de skal så passe med den røde og den sorte her. Og eftersom der er sådan en stik her på, så bliver jeg nødt til at så få et eller andet ned i den. Og jeg har bare valgt at bruge nåle, sådan helt almindelig synåle her. Du kan også tage et stykke ledning. Og dem kan du, de passer nemlig ned i stikken her. Og så på den måde kan du få noget, du kan sætte til hernede. Og de kommer til at så pege direkte op, så du kan undgå løse forbindelser her i, hvis du er lidt heldig. Så den der. Op. Og så den anden ende af dem her, der skal vi så stadig rød, grøn, eller rød og sort. Så sort det er den yderste til højre. Den sætter jeg bare i hernede for neden. Pres eventuelt plastikken lidt frem på de her. Sådan du ved, at du kan få en forbindelse uden de rører hinanden. Det kan være lidt svært ved den røde, kan jeg afsløre. Men den røde, hvis vi maser den ned over, så kan det være, at vi er heldige, at den ikke rører ved noget. Det
gør den ikke nu. Og så skal vi have den sidste. Og for at følge farvelogikken, så tager vi en gul ledning til den sidste her. Og den sidste, den kan også sættes på ydersiden her. Og i det her program, der har jeg så på ultrabitten, der har jeg valgt, at det skal være nummer 1, der er den, der sender signalet ud. Så den her skal sættes over på ultrabittens pin nummer 1. Og så skal vi sikre os, at der er strøm. Servomotoren er ikke ret kraftig, så derfor den kan ikke, skal vi se her, den kan faktisk godt løfte hele papfiguren her. Men altså, de tre ben, det er pin, den pin, du har valgt det nummer, og så er det den 3 volts ud på taget, og så er det ground. En af de ting, der kan gå galt, det er, hvis du får for lidt strøm. Der er for eksempel en USB-port, er det ikke sikkert, der er strøm nok til at kunne trække den. Og det er en af de ting, jeg har oplevet her. Og så kan vi så sætte vores nissemand op her igen. Op med nissen. Se, hvor der er nogle kortslutninger. Og så har vi jo også Pollemand, der kører her. Jeg håber, du er inspirerende, og god arbejdsløst ud, og glædelig jul.